Jeg har lige lavet sådan noget, hvor man skulle lave sådan en blog, og så man en film, og så skulle man gå ind og anmelde den. Han skulle ind og sælge narko. Det handler om en mand, der virker for sent til stemme. Han møder de der 3 forskellige mennesker, som alle sammen er sådan ret racistiske. Ja. Altså, hvad er genren? Er det må vel være samfundskrigs komedie måske? Hvad hvis vi giver den fra 1 til 5? Ja, det kan vi da godt. Hvad synes du, den skal have? Altså, den var jo god, men den var jo ikke... Fantastisk. 4 af dem. Vi har givet den 4 stjerner. Så er vi klar til at udgive den, så mangler vi bare et tryk. Udgive. Yes, mand, vi er færdige. Vores hedder Mika, og det der overtegn er miasblog.blogspot.com. Der var den. Jeg synes, den er god, og fordi man får meget at vide om, hvordan hun tur var hen til det der sted, hvor hun skulle vælge. Det sjoveste var også at se hinandens og at skrive kommentarer til. Hvis jeg havde set en god film i biografen eller havde læst en bog, så kunne jeg godt finde på at anmelde den til andre. Sådan. Ja, I skal vælge en adresse, I kan huske, for ellers så bliver det lidt svært at komme ind og se hinandens. Det er vigtigt, at man følger godt med i filmen, så man får det hele med. Så er det lettere at lave.